Hej, jeg hedder Charlotte, og jeg er strikdesigner og underviser i strik. Og lige nu der har jeg gang i en 5 ugers strikkebootcamp, hvor man bliver en ørn til at strikke sokker. Og det her lille bitte videomodul, jeg deler med dig lige nu, altså bare et lille udpluk af, hvad der sker i den her uge, hvor kursisten arbejder med 3 forskellige tråtyper. Og sammen med det her, der får de jo et helt kompendie. Det kan jeg desværre ikke give dig, så opskriften her til den mangler. Men du kan få sådan en lille smagsprøve på, hvordan sådan en videolektion den kan se ud. Har du lyst til at prøve kræfter med strikkebootcampen, så kan du blive skrevet op i linket her under videoen. Og så vil du modtage et nyhedsbrev fra mig om, hvornår næste bootcamp starter op. Det bliver nok efteråret 2018. Ha' det godt, rigtig god strikkelyst. Til den runde tå skal du, hvis du er på Magic Loop, se 2 mærker, og hvis du er på strømpepinde, skal du sætte 1 mærke. I bunden der fordeler du, eller på toppen har du halvdelen af maskerne, og i bunden der deler du halv-halv igen. Og ved Magic Loop, der har du halvdelen og halvdelen, så der sætter du et markør i midten af de 2. For her der skal vi nemlig lave indtagninger på hver side af mærket her, og på hver side her i begyndelsen og slutningen af pinden. Så der kommer altså 1, 2, 3, 4. 4 indtagninger på hver side, altså 8 i alt. Vi har stadigvæk omgangsstart her midt for, på trods af at vi ikke har skiftet til en farve endnu, fordi den har vi skiftet til, da vi begyndte at strikke rundt. Så det vil sige, at den første indtagning, den har du herover efter din markør. Så du strikker lige hen til markøren, flytter den, og så er vi klar. Nu har jeg flyttet min markør, så siger jeg en ret, og så siger jeg indtagninger, der peger til venstre. Altså LLS, sådan der. Og så strikker jeg, til der er 3 masker tilbage på pinden. Siger indtagning til højre. Sådan der. En ret. Så skal jeg igen her have en indtagning, der peger til venstre. 1 LLS. Sådan der. Strik til 3 masker før mærket. Sådan der. 2 ret sammen, 1 ret, flyt mærke, 1 ret, LLS, altså indtagning til venstre, strik til 3 masker før at pinden slutter, og så siger jeg 2 ret sammen, altså en indtagning der peger til højre, og så strikker jeg 2 omgange ret. På første gang, inden jeg tager ind, der har jeg strikket 3 omgange, og næste gang jeg tager ind, så strikker jeg 2 omgange, og herefter så er der bare en omgang mellem dem hver. Sådan der. Du kan se, det vi gør, det er, at vi skiftevis har en indtagning, der peger til venstre, og en indtagning, der peger til højre, så de danner sådan nogle trekanter, og det er det, der giver den runde. Når du har det antal masker tilbage på pinden, som der er gældende for din størrelse, så strikker du en omgang ret, og derefter så strikker du en omgang, hvor du hele vejen rundt siger 2 ret sammen. Og når du har gjort det, så bryder du garnet og syr tråden gennem alle masker og hæfter ind, så er den tå færdig. Det var den
runde tog. Den runde tog, det er en kort tog. Men den sidder rigtig godt på din fod, hvis din midterste tog er den længste tog.